det er ret utroligt, hvad man kan få ud af sådan en sort affaldssæk. Ja, ikke? Og vi skal gået forkert, er du ikke det? Bent Fabricius Bjerre, på en skala fra 1 til 10, hvor meget savner du så Mærsk? Ved du hvad, jeg er ikke Bent Fabricius Bjerre, jeg hedder Jørgen Nørgaard. Nå, for søren. Nå, jamen, så det må du undskylde. Gunn-Britt, når du bliver rigtig sur på nogen, siger du så til dem, at de skal klippe sig selv? Nej, det gør jeg ikke. Mads Langer til et modearrangement. Er det sådan lidt ligesom en elefant i en porcelænsbutik? Eller er det lidt for stor en kliché at fyre af? Det er det lidt. Iben Jejle, du er på VIP-listen til det her modearrangement. Ja, betyder det, at du er tilbage i showbiz? Om jeg er tilbage i showbiz? Det her det er jo sådan meget et arrangement, der fejrer den gode stil. Er det i protest, at du har taget ham med? Ja, fuldstændig på at se hans hår. Er det okay, jeg lige lytter med her? Fra en god gammel yndlings fra Rik. Jeg er glad for, at du har taget tøj på i dag, Erik Brandt. Ja, det skal der også være. Hej, Christiane. Hej. Har du Liam med i aften? Nej, det har jeg ikke. Okay, altså jeg er der ikke mere. Med i aften. Ja, det er jo okay. Caroline Flemming. Hej. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Du har et rigtig, rigtig stærkt CV. Bagnæsen rykker ind. Topmodel. Niklas Bender, hvad bliver dit næste projekt? Det er spændende. Det bliver topmodel. Jeg ved, der er rigtig mange, der før det her arrangement virkelig har sultet sig rigtig, rigtig hårdt. Jeg kan se, at du er gået den modsatte vej. Hvordan kan det være? Jamen, det er fordi, at det så griner min kæreste. Hey, joker. Er det ikke sådan, I gør? Jo, er det ikke sådan, I gør? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det er jo meget et arrangement, der hylder god stil. Er det et ironisk statement, at du mødte op? Nej, på ingen måde. Nikolaj? Hey, Rems Knuckles. Nikolaj, hej, hej. Man siger, der er meget, meget koldt på toppen. Er du taget til det her event for ligesom at få varmen? Ja, det gør jeg helt sikkert. Jeg prøver hele tiden at komme ned til andre, ikke? Men jeg sidder meget deroppe alene og hoverer og griner og kaster ting ned på folk. Det gør jeg faktisk tit. Jeg har ikke mere. Var det godt? Ja. Jørgen Ege har ikke levet forgæves. Christoffer, hej. Må jeg ikke lige først sige, at det er en stor ære at møde dig. Hvem har du taget med i dag? Jeg har taget min kæreste Medina med. Hej. Medina? Medina. Lene, ligesom med din musik, så overlader din kjole ikke meget til fantasien. Er det et bevidst valg? Jeg synes, jeg er meget dækket til i aften. Hvad mener du? Bare... Og ja, fordi jeg har blinklys. Nu vil jeg ikke afsløre for meget, men der er rigtig mange, der er glade for det valg. Okay. Dig specielt, eller hvad? Lige nu? Hvor du søren med, så... Hvor er du skøn. Okay, tak.